Du bad om en evaluering her efter den første uge, og den får du så lige her. Ja, der har været en hel del, der skulle ligesom justeres ind for at få Tessa til at passe helt til mig. Ja, og så skulle jeg også lige fejlfinde lidt. Og der er, ja, der er nogle fejl endda. Altså den ene fejl er, at tidszonen, den virker ikke til, at den er indstillet korrekt på Tessa. Altså for eksempel, så ja, den anden nat, så begyndte hun at slå græs midt om natten. Ja, jeg opdagede egentlig kun, fordi en af naboerne ringede og klagede, så ja, der var jeg altså nødt til at lave en reboot på hende. Så er der også lidt omkring kalenderplanlægning og træningsprogrammerne, de konflikter lidt med hinanden. For eksempel så skulle jeg jo både lave mavebøjning, mens jeg ja, skulle høre og lytte til det nyeste inden for den mest avancerede robotteknologi. Du ved, det kræver jo en vis koncentration. Og samtidig også så skulle jeg skrive brev til Jill, så ja, det var altså lige overkanten af, hvad jeg kan klare på en gang. Så i forhold til det her med frisørdelen, den tror jeg heller ikke er justeret helt ind. Eller også er der, ja, der er et eller andet galt i dataene, fordi når jeg ligesom har valgt et bestemt hårprogram, så switchede Tessa simpelthen over på et andet. Ja, du kan jo selv se resultatet her. Jeg sender dig lige billeder med, så du lige har en idé om, hvordan fejlen de tager sig ud. Så er der også en anden ting med sådan noget som frugt og grøntsager, har Tessa svært ved at skelne imellem. Jeg ved ikke, ja, jeg har prøvet at sende foto med her også. Jeg ved ikke, om det er på grund af, at Tessa hun beregner på næringsværdier, eller om det er, fordi der mangler stregkoder på fødevarene. Et eller andet går i hvert fald galt i den sammensætning der. Og så i forhold til den her datakraft, jeg tror godt, vi skal have den lidt højere op. Fordi ja, jeg ved, det kræver meget, når der skal laves vejrudsigter. Og ja, det ser altså også ud til, at det slår fejl. Jeg håber, du lige vil kigge fejlen igennem, så vi lige kan få justeret det sidste til. Men ellers, jeg er super tilfreds. Og hvis jeg ikke vidste bedre, så vil jeg da sige, at Tessa hun har for mange fejl. Men det kan jo være, at du har programmeret hende lidt med en underlig form for humor. Men ja, vi tales videre ved. Hej.